Oh shit. Here we go again. Altså det der med, at du havde stemt, var det seriøst, eller var det troll? Det var troll. Jeg har lyst. Lord. Oh, good lord. Så ikke nogen breakyard. Oh, good lord. Du gav mig også, stakket. Ja, jeg er frisk med det. Altså, vi kan også droppe Lars Lone og så løb. Jeg er mere til emotion. Jeg synes, du skal slå hende derovre. Tak. Hun fik fandme også et stød lige i hovedet. Gør det, gør det. Ej, dreng, stop. Du kan jo lige det. Jeg håber ikke, det er sådan, du danser foran din fucking roslinge. Det håber jeg. Det håber jeg. Det er fandme en måde at søge dominance. Ja, nej, det kan jeg ikke sige. Nej. Så var jeg du. Gå lige op til DJ'en. Undskyld, kan du spille den her? Stikker ham bare lige en fire mixtape. Så jeg forventer også, at du laver scooterdansen. Ja. Let's roll. Bitte bimmer, kør dem væk. Jeg bliver glad. Men jeg har mine Hercules-sandaler på, så jeg er glad. Se, min Yeezy. Okay, der er en, der flyver. Der er et squad, der flyver lidt over mig. Lige over mig. Lige over mig. De har samme Så er plan det som dem. os, tror jeg. Jeg ser en bil, tror jeg. Nej. Eller ikke. Der er et kub deroppe længere fremme. Ja, jeg ser den. Jeg tror måske, jeg tror jeg kan komme først til den før alle dem der. Men jeg tror også, de ditcher. De laver et eller andet mærkeligt. Nej, det er der lige ved siden af Albert. Ja, Siden af de dykker ned. De Ja. dykker ned for det kub der, tror jeg. I hvert fald Jeg en, tror, der jeg gør. kommer først. Nej, okay. Han er vist nok hurtigere end jeg er. Drenge, jeg beklager. Albert, mark din Rest in Bluetooth. Jeg landede oven på ham. Oven på hans hoved. Albert, det er okay. Han bag. Ja, Hvad fuck? Du skal ikke fucking flyve det samme hen til mig. Du er legit en bøsse perker, det her. Så kom. jeg landede oven på hans hoved. Tag våben. Og bukkede sådan, før jeg kom ned på jorden. Ah, fuck. Okay. Ah, fuck. Det er bare sådan en helt squat, der camper min blue chip. De er rigtig seje, de er.
Booze. Giv om han så mig der. Deagle med fucking attachment. Hvad fanden var det på bunden? Deal med et red dot. Ej. Ah, okay, det er fordi jeg har så mange smokes, jeg ikke har plads til noget. Smoke! Jeg vil gerne have blue tip med. Det ligger bedst i min tid. I må også bare